Nu er vi gået ud i hundegården, og der skal jeg prøve at se, om jeg kan få en værdi for Sigge her, med hensyn til, at jeg har den her lille skål, som jeg har sat på her. Så når hun synes, at noget er rigtig spændende, så håber jeg jo, at jeg kan kalde hende ind, sådan så hun tilvælger mig, fordi at jeg har en godbid der. Og jeg har delt det lidt op, at jeg har lært, at når jeg putter en godbid i, så siger jeg nej, så hun ikke tager den med det samme, men jeg siger værsgo. Og fordi jeg har lavet det med nej, det er fordi, hun skal ikke bare komme ind og tage godbiden, og så bare gå igen, eller bare tænke, at nå, men det er bare et tag selv-bord. Så derfor har jeg sat nej, altså indøvet nej på hende også. Og lige nu, hun har aldrig været her i hundegården. Den er rigtig spændende. Der er jo alt muligt. Der er alle mulige dufte. Og jeg forestiller mig, at det her det vil være ligesom at være ude i en have. At det er meget interessant at være herude. Og nu skal jeg så være interessant, når jeg sætter mig over i rullestolen eller kørestolen. Så nu prøver jeg at sætte mig. Og så lige om lidt, så kalder jeg hende ind, og det er første gang, jeg prøver det her. Jeg skal lige sige, at far han kan godt bruge armene, og hun kan huske det. Prøv at se, hun kigger ned i den der, og det er jo rigtig godt. Så jeg kalder på hende her, Sigge. Sit. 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 Nej. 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 Prøv igen. Nej, det var godt. Værsgo. Værsgo. Ej, det var godt. Sådan der. Ja, yeah. Og nu er jeg jo ligesom, nu skal jeg begynde lidt forfra, fordi det her det er et andet billede, end det jeg har haft indenfor. Men jeg træner de her øvelser rigtig meget, gentager. Og hun synes faktisk, at jeg er mere interessant, end det derude. Og det er altså virkelig, det er jeg virkelig glad for. Nu prøver hun også med Martina, og hun siger, du har også det der. Det er simpelthen så lækkert. Så kalder jeg på hende. Så siger jeg, sit. Bliv. Nej. Værsgo. Det var godt. Sådan der. Så prøver jeg... Martina, du prøver at kalde på hende, og hun synes, det er interessant at være derude. Sådan der. Ja. Yeah. Sådan. Og det, gør, og hun, det der, det er rigtig godt, hun gør det der. Sådan der. Og så kigger hun lige, om jeg har noget i den der. Fordi nu den her skål, der simpelthen blevet sådan en stærk ressource. Så når far er ude med hende og sidder og ryger en smøg, så, og hun skal tisse, og hun finder færden af noget, så vil hun synes, det her det er så interessant. Prøv at se, hun kommer og sætter sig og siger, Bettina, giv mig lige nogle af de der godbidder der. Nej. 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 Så venter jeg på, at hun gør det rigtigt. Nu bliver hun helt overexcited. Nej. Og det der, det er jo kun, vi synes jo kun, det er sjovt at se det der. Ikke? Fordi hun vil jo komme ind på indkald. Hun er jo simpelthen, nu giver den bare gas. Sådan der. Værsgo. Det var godt. Fri. Ja, så løb der. Ja, så er du fri. Ja. Ja, løb du afsted. Ja, så løb du afsted. Og jeg tager det ikke så, altså hun hopper op på mig sådan her, men hun er vant til at sidde heroppe på skødet af sin far og blive nusset. Så det er helt okay, altså hun er vant til at hoppe op på skødet af ham. Så det vil jeg ligesom ikke rigtig tage fra hende. Vi andre kan godt få hende til at lade være med det. Det var godt. Og så kigger jeg ikke på hende, fordi nu inviterer jeg hende ikke. Nu kalder jeg hende ind, uden at sige nej. Sigge! Værsgo. Det var godt! Det var godt! Ja! Sådan der, det var godt! Det var godt! Du er så dygtig! Ja! Så det var lige en lille video her, om det, jeg er kommet igennem med Sigge. Skal allerede hjem på onsdag. Vi har en kun i 14 dage. Så den står på træning her. Men jeg vil sige, at hun er lynende intelligent, synes jeg. Og virkelig dejlig at arbejde med. Og hun er også blevet rigtig god til det her placeboard,
placeboard med kurv, som jeg træner med hende. Og det vil jeg selvfølgelig også lave en video med. Nu synes hun noget er interessant derude, så nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få hende ind. Lige at slutte af, runde af med det. Sikke! Ja! Det var godt. Sådan det er. Det var godt. Så I vil se mere til hende her, lille Sikke. Så kan I have det godt derude.